politiske ideologier. Vi har valgt Anders Samuelsen, som er liberal, Christian Thulesen Dahl, som er konservativ, og Christine Antorini, som er socialist. Vi starter med Anders Samuelsen. Anders syn på mennesker er, at vi skal være så frie som muligt. Vi kan også se sådan på Liberal Alliance hjemmeside lige nu, den 17.12. Hvor han kører en kampagne med, hvad er frihed for dig? Han opfatter samfundet som en mekanisk samfundsopfattelse med, at hver del af staten skal have en funktion. Altså, det er nemmere for en gruppe at gå i krig, end det er for en enkelt person. Men samfundet skal ikke gå ind og finde alt muligt, der ikke er behov for. Jeg vil gerne have, at staten består af politi, militær og domstol. Hvis det begynder at blive privatiseret og konkurrencedygtigt, kan der opstå korruption, og det skal helst ikke opstå. Men Liberal Alliance fører også økonomisk liberalisme, bedre kendt som kapitalisme, som bygger på, at mennesket er sin egen lykkes med. Altså, Anders vil gerne sænke skatten mest muligt, ned omkring de 40% som minimum, eller ned på de 40% som maksimum. Og det vil så sige, at folk får flere penge, altså de har mere at gøre med, så man selv bestemmer, hvad man bruger sine penge til. Derfor er man sin egen lykkes med. Han vil gerne have, at velstanden stiger i Danmark, og at vi får mere vækst, altså vores BNP stiger. Det kan ses i han siger for eksempel, at Danmark skal være en konkurrencedygtigt land i en taberunion. Men han vil også gerne have, at staten ikke piller ved konkurrencedygtigheden og markedsadfærden i Danmark. Altså vi skal selv have lov til at køre efter udbud og efterspørgsel, og det er ikke noget, staten skal være piller ved. Yes, og har vi her Christian Thulesen Dahl. Ja. Han er konvertist. I den artikel, som vi havde og læste om, der er han meget konservatistisk og socialistisk med at på hans menneskesyn med, at vi ikke er fornuftige. Mange mennesker de er ikke fornuftige og ikke tænker, og nogle af dem tænker bare på, at de kan bare sidde derhjemme og få penge, fordi at sådan er sådan, du får penge ved at sidde derhjemme. Han vil gerne have alle ud, og han vil gerne have alle romanerne ud, for eksempel, altså med at alle udlændinge, at de ikke kommer til Danmark for at tække for penge og sidde ude på gaden. Han vil gerne have, at de får sådan et års kontrakt med, at de skal integreres og lave samfundsarbejde, så de kan få et arbejde i Danmark, så de har den kontrakt. Når den kontrakt er udløbet, så kan de blive i Danmark og få et godt arbejde. Ja. Samfundsopfattelse med, at han ser samfundet sådan med, at det er et organistisk samfundsopfattelse med, at han vil gerne integrere alle som muligt, som kommer til Danmark. Han vil gerne hjælpe alle menneskerne i Danmark, så der er ikke nogen, der sidder og tjekker, og han vil også gerne have dem, der sidder derhjemme uden arbejde, få dem ude på arbejdsmarkedet, så de kan få et arbejde og tjene deres egen penge, i stedet for at sidde derhjemme og være dovne mennesker. Og det bygger på den her organisme opfattelse af, at alle borgere skal yde, for at hele samfundet kan fungere. Hvis der er nogen, der bare sidder og nærser på samfundet, så kan staten ikke fungere. Nemlig sådan ydefunktion. Hans syn på statens rolle, altså han vil gerne have, at Danmark bliver et meget større land med at integrere alle de nye, der kommer til Danmark med den et års kontrakt, som de skal opfylde alle de ting, der står på den, så de kan blive i Danmark og få et job. Han vil også gerne have sådan, skatten ikke er så høj, ligesom Liberal Alliance vil jeg gerne have den lidt lavere ned, så den ikke er så høj. Christine Antorini. Hun kommer fra Socialdemokraterne. Christine er et meget socialistisk menneske. Hendes menneskesyn er, at mennesket skal yde efter evne og nyde efter behov. Det er et citat, der kommer direkte fra Karl Marx, som er kommunismen og socialismens fader. Dog er Christine Antorini kun socialist og kommunist, det kommer ind på bagefter. Yes. Hun mener, at dem med de bredeste skuldre skal bære mest vægt. Altså, dem der kan yde mest, skal
skal yde mest. Og det har effekt af, at alle de rige mennesker, i stedet for at sidde med flere millioner kroner på deres bankkonto, der alligevel aldrig får brugt, før de dør, så hvorfor ikke bare tage de penge, og så give dem ud til resten af verden, som har brug for dem. Der sidder fattige mennesker omkring, der ikke er lige så højtuddannede, eller lige så dygtige, som ikke har så mange. Hendes samfundsopfattelse er også meget social i den form af, at man skal arbejde, når der er arbejde, og man skal have fri, når der ikke er arbejde. Det betyder, at hvis du er frisør, og der er nogen, der har en tid, så skal du kun arbejde, når der er nogen, der har en tid, og så skal du bestille en tid til din frisør. Og så skal du også åbne op, hvis der er. Ja. Selvfølgelig skal man åbne op, hvis der er nogen, der vil have en tid. Men egentlig så er det eneste, der er. Du arbejder ikke, hvis der ikke er nogen, der vil have en tid i din frisør. Og hendes syns på statens rolle, det er, at alle skal sådan lidt have det godt. Så staten skal der skal være lidt høj skat, så der skal være gratis hospital til alle de syge, der måske ikke har råd til de dyre hospitalspriser, der kan være en operation, som at få en hjerteklap eller få en hjerte. Og tandlægen skal være gratis, og gratis bibliotek og gratis uddannelse samt SU, fordi hun mener faktisk, at lysten til at få en uddannelse er faldet blandt de unge mennesker. Og det er en af de ting, som er hendes mærkesager i den artikel, vi har læst om, hvordan hendes 2050 skal være. Så hun er meget social. Dog er hun ikke kommunistisk i den form af, at hun synes, at staten skal have meget magt, og staten skal give gratis hospitaler, tandlæger og bla bla bla. Det synes kommunismen ikke, som vi kan læse på skærmen. Der synes de, at staten er overflødig og bør til borger. Hvilket egentlig er en af hovedsagerne til den enkelte kommunist. Dernæst synes hun også, at menneskerne stadig skal have ret til at samle penge ind til sig selv. At det ikke er 100% kommunisme, vi kører, men hun kan stadig godt lide ideen om at yde efter evne og nyde efter behov. Det var det, vi havde om Christine og alle andre.